God aften og velkommen til CU News, lokalnyheder fra København. I aften starter vi med en gennemgang af, hvad vi har i programmet til jer. Og vi har været en tur på Christiansborg og snakket med Enhedslisten. Vi har indkaldt til stormøde, fordi at priserne de stiger. Til det her møde var nogle af dem, der kaldes for næstehjælperne. Det er en gruppe, der hjælper folk, som er i nød på grund af presset på økonomien og mangler mad og mangler tøj. Og så har vi også været en tur ude på Christiania for at se den udstilling, der er blevet lavet ude på Galopperiet, som handler om de sidste 15 års forsøg på at bygge nogle almene boliger ude på Christiania. Og de har jo sagt ja nu, men vi har et klip fra den udstilling og et par interviews med nogle christianitter. Men nu skal vi lige til de korte nyheder først. Ja. Energikrisen, den er jo over os, og hvad kan man gøre ved det? Ikke så meget. Jeg har lige fået en varmeregning, der var 75% højere, end den plejer at være, og det var endda i sommerperioden, så man kan jo godt frygte for, hvad for nogle regninger man kan få efter den her vinter. HOFOR, som er dem, der leverer vores fjernvarme i hvert fald, de kom med en opfordring til københavnerne om, at vi venter med at tænde for fjernvarmen, til vi er nede på de 19 grader, ligesom man har indført i de offentlige rum, så bør vi også gøre det hjemme i vores huse og lejligheder i København. HOFOR siger, at de er klar til den her vinter, men vi kan være endnu bedre rustet, og det kan gå endnu nemmere, hvis vi lige venter til det er 19 grader, før vi begynder at varme op. Og så er det også en god idé, hvis vi laver en langsom opvarmning og ikke bare tænder for fuld blus med det samme. Men HOFOR har faktisk lavet en, eller de har selvfølgelig en hjemmeside, og inde på den her hjemmeside, der har de lavet en rubrik, hvor du kan gå ind på Spar Energi, hedder det. Du kan lige få hjemmesiden her med det samme, hofor.dk/spar-energi. Her er der en masse gode tips til, hvordan du kan spare energi, og det er gratis at gå ind på den her side. Der er mange ting, der kan gøre, at du kan få mere ud af din fjernvarme. Blandt andet kan du fjerne møbler, der står foran din radiator. Det er en rigtig god idé. Og så kan du selvfølgelig også tjekke, om der er luft i din radiator, eller om din radiatorventil sidder fast på grund af kalk. Inde på den her Spar Energi på HOFOR, der kan du se nogle små videoer om, hvordan du tapper vandet af din radiator, hvordan du får fikset din lille ventil, sådan så radiatoren kan virke igen. Så hvis du vil forberede dig bedre på vinteren, så gå ind og tjek der. Og det er nogle meget fine YouTube-videoer, de er meget simpelt forklaret. Og radiatoren er faktisk, der er mange, der er lidt bange for den. Og der er vand indeni, og alt muligt kan gå galt. Men det er ikke helt så farligt, som du tror. Det lykkedes for mig, også selvom jeg havde lidt angst for radiatoren i et stykke tid, så er det lykkedes for mig nu at lære, hvordan jeg får den i gang igen, når den er stoppet, og hvordan jeg får tømt den for luft, så den virker bedre. Med hensyn til luft, så skal du lytte på, om der er sådan nogle rislelyde inde i radiatoren, og hvis der er det, så skal du ligesom få åbnet sted for ventilen og lukke vandet ud i en spand, du har ved siden af, og så vil radiatoren virke væsentligt bedre derfra. Men som sagt, inde på HOFOR kan du finde mere oplysning om, hvordan du kan få mere ud af din fjernvarme. Og hvad kan man sige, der er jo nogle positive ting ved alt det her energikrise, eller det kan der måske komme, ikke? Altså, du kan lære lidt mere om din lejlighed og hvordan den fungerer, hvordan strømmen fungerer, og hvad der bruger meget strøm, og hvordan radiatoren fungerer, sådan, så du ikke skal stå næste år og ikke vide, hvordan radiator fungerer. Mange af de her ting er ikke helt så svære og farlige, som vi tror. Men den næste nyhed, det næste fra Kortnyt her, er en lille, hvad kan man sige, jeg er meget kritisk over for den her nyhed, men jeg vil nu bringe den alligevel. Det lyder lidt specielt, men det vil jeg forklare i slutningen, hvorfor. Jeg har brugt den lokalavis, der hedder Københavnerliv, til at finde en del nyheder, og nu har jeg fundet en nyhed her, og den handler jo om hvordan man kan søge hjælp hos kommunen, og hvad der er lavet ligesom en samlet liste på den her lokalavis over de forskellige tillæg, man kan søge. Varmetillæg, ældrecheck, personligt tillæg, helbredstillæg osv. Og udover det er der også lavet en liste over alle de steder, du kan søge hjælp. Udover de her ting, som er fra det offentlige, ikke? Blandt andet Folkekirken og Frelsens Sær og Foreningen Møder og Børn og Københavns Understøttelsesforeningens Legatfond, Københavns Retshjælp, hvor der er ældrecheck og varmetillæg og helbredstillæg, økonomisk tilskud fra kommunen, der er boligstøtte, økonomisk fripladstilskud
og så videre. Og det er jo glimrende, at der er alle de her steder, du kan hjælpe, og du kan jo selvfølgelig forsøge at søge de her penge. Problematikken med det her er, at det er jo egentlig en meget fin samling af ting. Problemet er, at du skal have et abonnement på 69 kr. Hos København Liv, for at få den her samling af, hvor du kan søge penge. Og udover det, så er det jo typisk de folk, der har brug for pengene, de har jo tit ikke ressourcerne til at lave de ansøgninger. Det er jo ikke sådan, at man bare lige laver en ansøgning til de her steder. Når jeg siger for eksempel Frelsens Hær Røde Kors, så mener jeg ikke, at du går ned i en eller anden butik og får noget tøj, men de har nogle forskellige puljer, du kan søge til forskellige ting, varme og sådan noget. Det har de altid haft. Men jeg vil sige, at jeg synes, det er kritisabelt, at man for det første skal have det her abonnement på 69 kr. For at få de her oplysninger. Så har vi allerede et problem der, så når de ikke ud til de folk, der egentlig har brug for dem. Og så er det også sådan, at der bliver simpelthen gjort noget mere i systemet for, at folk får hjælp med at søge. Altså de folk, som skal have de her penge, det er dem, der ikke har ressourcerne til at søge dem, og derfor bliver man simpelthen nødt til at få nogen fra kommunen til at hjælpe folk med at søge de her ting, hvis det skal komme de rigtige steder hen. På den her måde, så vil meget af det bare ende hos dem, der i forvejen nok har, hvad de skal bruge. Men det er meget fint at komme med det her forslag, men jeg er også en lille smule kritisk, eller meget kritisk over for det, og det er også fordi, at flere af de her, som de nævner som steder, man kan få hjælp af steder, der i de seneste år har fortalt, at de kan snart ikke tage flere folk ind. Der er virkelig, virkelig, virkelig mange, der søger de her puljer, altså, og det er blevet et rigtig hårdt arbejde at skulle udvælge, hvem der skal have de her penge. Ikke? Man simpelthen skal træffe nogle beslutninger, der ikke er så hyggelige om, hvem der skal have pengene. Så jo, det er okay, men det er stadig overhovedet ikke godt nok. Det er meget langt fra den virkelighed, som mange lever i. Og det er jo lige præcis det, vi skal se nu i det her klip, som kommer nu, hvor vi har haft vores reporter, Esben Måløv, en tur på Christiansborg for at snakke om sult i København. Det er faktisk det, han har undersøgt. Er der sult i København? Og i den forbindelse har han jo været på Christiansborg til Enhedslistens stormøde om de stigende priser i København. Og har blandt andet mødt Facebook-gruppen Næstehjælperne. Men her kommer der først lidt om mødet. Tirsdag den 20. september afholdt Enhedslisten et såkaldt stormøde under overskriften Hvad gør vi ved de stigende priser? København er den kommune i landet, der har absolut flest lavt lønnede og mennesker på overførselsindkomst, og derfor rammer krisen særlig hårdt i hovedstaden. Mange af de fremmødte var fra forskellige frivillige grupperinger, der alle søger at afbøde fattigdommen ved at organisere maduddelinger, udveksling af tøj og lignende tiltag. Vi har indkaldt til stormøde, fordi at priserne de stiger, og det gør ondt. Man kan mærke det, når man skal betale sine regninger, og når man går ned mod køledisken i slutningen af måneden. Og der er brug for, at vi får organiseret pjalterne og står sammen, hvis vi skal sikre, at vi tager de overnormale profitter tilbage igen til befolkningen i en målrettet og mærkbar akuthjælp. Det kommer ikke til at ske af sig selv. Det kræver, at vi alle sammen presser på og moser på. Det gør jeg blandt andet som en af forhandlerne i de forhandlinger, vi er i lige nu. Men jeg kan ikke gøre det alene. Vi skal gøre det alle sammen. Så det er derfor, vi holder stormødet i dag. Det her det har en kæmpe betydning for rigtig mange københavnere, som er bekymrede og har ondt i maven over, om de risikerer at skulle gå fra hus og hjem. Og der kan man godt tænke, at det er jo fint at kunne få en henstand og skulle betale kæmpe regninger i løbet af 5 år, men det er jo slet ikke godt nok. Og derfor så er det vigtigt, at man også får en konkret hjælp, som er kroner og øre. Og det er det, som vi kæmper for. De er i gang med at forhandle nede i EU, men de skal sørge for, at det materialiserer sig i virkeligheden, som man kan mærke i hverdagen. Og det er derfor, det er også rigtig vigtigt med det her stormøde, blandt andet for københavnerne. Det var lidt om mødet. Nu har vores supporter også været ude at møde Katarina Philip Hansen, som er næstehjælper og har været det i mange år. Næstehjælperen er sådan en række frivillige, der ved hjælp af nogle Facebook-grupper hjælper de folk, der simpelthen ikke har det, de skal bruge. Tøj, mad og ting og sager. Katarina hun fortæller om her, som er svært, det er, at de folk, der skal hjælpe de helt svage, nu også er blevet de svage. Det drejer sig ikke kun om pensionister og studerende, det drejer sig om børnefamilier, det drejer sig om ældre pensionister, alle på overførselsindkomst, som før havde mulighed for at hjælpe, de har svært ved at hjælpe nu.
Men vi kan lige se interviewet med næstehjælperen her. Næstehjælper typisk er folk, som er ramt af økonomiske reformer. Det kan være kontanthjælp, det kan være førtidspensionister, det kan være ressourceforløb, det kan være sygedagpenge. Og så er der jo altså også en stor gruppe næstehjælpere, som er der for at hjælpe. Og det er herre og fru Jensen, som yder hjælp til dem, der er hårdt ramt, ja, som mangler mad. Og i dag er vi på Christiansborg, fordi Enhedslisten de holder et stormøde, der handler om, hvordan det, de kalder inflation, rammer de laveste grupper. Ja. Og der er nogle problemer med både med elpriser og med varmepriser. Ja. Hvordan oplever I det hos næstehjælperne hos jer? Altså, vi oplever jo, at folk er mere end almindelig ramt. Altså, strømmen koster langt mere, end den gjorde. Varmen begynder at slå igennem. Og fødevarerne er jo røget temmelig meget værd. Og når man har et rådighedsbeløb, der er ikke eksisterende, så er det meget, meget, meget svært. Vi har folk, som mangler mad. Og vi har folk, som mangler rigtig meget mad. Vi har ikke så mange, der hjælper mere, fordi alle er ramt. Det her, det er jo ikke kun noget, der rammer dem, som er på overførselsindkomster eller pensionister, eller hvad pokker de måtte være. Det rammer bredt. Så dem, der normaltvis hjælper, de hjælper ikke så meget mere, fordi de selv er presset hårdt. Så det er en temmelig uholdbar situation for rigtig mange. I næstehjælperne er hjælpen naturalier. Altså, det er ikke sådan, så at man får hjælp til at betale sin elregning. Nej. Men man kan søge hjælp til mad. Og så er der folk, som førhen har været rigtig gode til at sige, jamen, ved du hvad, jeg vil godt gå ud og købe ind, hvad mangler du? Okay, tøj og sko og hvad der nu måtte være af ting til børn. Og det bliver sværere? Det er blevet meget, meget sværere, fordi alle er presset meget hårdt. Jeg kunne godt mangle, at de fik ryddet op i den meget, meget store bunke, de har liggende af syge mennesker, som er på kontanthjælp. Og få dem fjernet, sådan så at de rent faktisk blev placeret der, hvor de hører hjemme. Enten på sygedagpenge eller førtidspension. Det vil jo også gøre dem mere modstandsdygtige over for det inflation og energipris, præcis, man snakker om. Ja, der vil åbne sig nogle muligheder for dem rent økonomisk, ja, som lige nu er umulige. I forhold til transport, i forhold til boligstøtte, fordi det er jo ikke kun børnefamilier, der er økonomisk trængt her. Det er i særdeleshed ældre eller enlige studerende, som er meget, meget hårdt ramt. Du sagde tidligere, at du bare mener, at der er sult i København. Det er der. Ja. Altså, det ved jeg. Det er der. Jeg ved, der er mennesker, der går i seng uden at have spist aftensmad, eller måske endda kun spist lidt brød eller noget i løbet af dagen. Og udover de her mennesker, typisk jo er modtager af overførselsindkomst, ja, kan du, ja, så sige, er det unge, gamle, eller er det... Det er alle. Altså, de helt unge, som stadig har et netværk med deres forældre, er måske ikke helt så hårdt, eller får måske nok noget mad, men vi har rigtig mange, som ikke har noget netværk andet end næstehjælperne, og som er på overførselsindkomst, altså kontanthjælp, og det er både enlige og børnefamilier, fordi i børnefamilierne, der er det sådan, at børnene, de er altid dem, der får først, og så må mor eller far vente, og det gør de. Vi har næstehjælpere, som har tabt rigtig, rigtig mange kilo.
som ikke havde noget at tage bag, men som i dag nærmest ligner folk, der lider af anoreksi. Det gør de ikke, men de får bare ikke mad. Altså. Og mange er, det er forbundet med skam at søge mad. Og der er jo altid nogen, der har det værre, end jeg har det. Så den bremse ligger der også. Altså, hvis man er enlig, så er det vigtigere, at børnefamilien får noget mad, end at jeg får noget mad. Altså, nu ikke mig personligt, men som enlig. Hvis jeg nu siger til en, lad os sige, en politiker i København, en af dem, der bestemmer noget, det vil nok være en socialdemokrat, at jeg har faktisk en forening, der siger, der er sult i København. Og de, så, hvad tror du så, de svarer? Har du nogen idé om det? Tror de vil benægte? Jeg tror, de vil i forhold til det, at folk jo er placeret forkert, ville sige, jamen det er jo på grund af lovgivningen. Altså, de skubber, altså min erfaring med Københavns Kommune er, at man skubber ansvaret fra sig. Altså man er ikke ansvarlig for sine egne borgere på den måde. Det er Christiansborg, der er ansvarlig for det. Siger kommunen. Ja, for det er den måde, de har udformet loven. Og de følger jo kun loven. At man så kan sige, ja, det kan det godt være, men det er et spørgsmål om, hvordan man fortolker loven. Fordi lige præcis den lov åbner mulighed for en meget, meget bred fortolkning. Og der har man så i Københavns Kommune valgt en meget, meget stram fortolkning. Og nu kan jeg høre, nu snakker du decideret om den politik, der foregår på jobcenter, hvor folk bliver visiteret. Ja. Ja. Altså, vi har jo rigtig mange, altså uden at ville hænges på det, så mener jeg faktisk, at det er omkring 70% af Københavns kontanthjælpsmodtagere, som rent faktisk er uarbejdsdygtige og burde have tildelt førtidspension. Okay. Men da det er billigere, så vælger man en anden løsning, og man skubber ansvaret fra sig og placerer det på Christiansborg, i stedet for at tage fat i sig selv. Som sagt, vi vil sætte fokus på det, og vi vil undersøge det nærmere, fordi der simpelthen er flere og flere, der er i den her gruppe af folk, der ikke har råd til at betale for mad og tøj. Og det vil vi følge op på. Vi glæder os til at høre om det. I øvrigt kan jeg sige, at hun var glad for mødet, Katarina Larsen, som vi ser her. Men hun mener måske ikke, det batter så meget at holde sådan møde op på Christiansborg. Men i hvert fald har hun fået fortalt politikerne, hvad det er for nogle problematikker, der er ude i virkeligheden. Der er jo den her underliggende snak, der hele tiden er om, at politikerne ikke rigtig har hanke i, hvad det er for en virkelighed, vi såkaldt almindelige mennesker lever i. Men tak for dit bidrag til det her, og tak til næstehjælperne for det arbejde, de gør. Så skal vi over til Christiania. I sidste måned der indgik Christiania jo en aftale om at få med staten om at få at der skal opføres 15.000 kvadratmeter almen bolig derude. Det betyder, at der cirka skal flytte 300 nye voksne ud til Christiania, og der bor i øjeblikket 650 voksne lige nu. Der var en del christianitter, der ikke følte, at de havde noget valg. De føler, at de bliver truet med økonomisk konkurs og bliver lokket til at få lov at låne nogle flere penge af staten til det her projekt. Nul til vi har været på Christiania for at tale med nogle af de folk og for også at besøge den udstilling, der er blevet lavet på Galopperiet, som handler om de sidste 15 års forslag til almen boligbyggeri på Christiania. Det kommer til her. Allan, du har mange år arbejdet på byggekontoret. Ja, det må man sige. Jeg har været der de sidste 10 år, har jeg været koordinator på byggekontoret og har stået for den daglige drift og udvikling af byen, altså det infrastrukturen og det byggeriet. Det har også været en høj grad den måde vi har fået den tidligere aftale, som vi fra 12 af, og den implementeret. Så det har jeg brugt rigtig meget energi og kræfter på, og ligesom at opfylde de ting, som Christiania besluttede. På trods af, at jeg egentlig ikke var blevet enig i den beslutning, så tænkte jeg, at jeg er selvfølgelig lojal overfor for det, og har på bedste beskyttet forsøgt at løse opgaven. Men jeg synes, vi er noget godt i mål.
der er så nogen, der ikke synes, det er helt, men det er fred med det. Men nu er der en ny plan, som blandt andet involverer, at der kommer måske 300 nye beboere. Hvordan synes du om det? Jamen altså, det er jo den nye aftale, der er lavet med staten, og jeg er jo rigtig glad for, jeg har hele tiden ønsket mig, at der skulle komme flere Christine. Det er det, vi mange, der har ønsket os. Og vi havde også en forestilling om, at nu havde vi jo ligesom gjort det, der skulle til første skridt af aftalen, og så skulle vi egentlig i gang med alt det nybyggeri. Og det skal vi jo så åbenbart, men ikke på den måde, som jeg havde forestillet mig. Det her, at vi har fået trukket den her aftale ned over hovedet, hvor at der ligesom skal bygges 15.000 kvadratmeter i løbet af 9 år, med nogle meget stramme tidshorisonter og deadlines og sådan noget, er jo fuldstændig uspiseligt for mig og urealistisk i forhold til den måde, at det skal implementeres i Christianias hverdag og udvikling. Og jeg er jo bekymret for, at de her mennesker, der skal flytte ind på Christiania, hvordan de bliver ligesom kørt ind i Christiania, fordi det skal jo være christianitter. Vi har brug for nye christianitter. Vi vil jo rigtig gerne have nye, unge, friske kræfter ind over. Og jeg frygter jo rigtig meget, at der bliver sådan en konflikt imellem det nye og det gamle, fordi det, præmissen er så ringe. Ole, nu er Christiania jo mere eller mindre tvunget sagt ja til en aftale om almennyttigt byggeri på Christiania, 15.000 kvadratmeter. Hvad mener du om processen, der ledte frem til, at I sagde ja? Jeg synes, det var en meget besværlig proces, og der er ikke nogen, der er rigtig glade for de der 15.000. Den eneste, jeg kender, der er glad for det, det er Knud Folcher. Det er alt for meget. jeg synes, det var okay med nogle almene boliger i et vist omfang. Jeg synes, det kunne have været rart, hvis forhandlingsprocessen havde handlet om at starte med at tale om, hvor meget er der plads til på en fornuftig måde, og hvor meget kan der indpasses, sådan at man ikke spolerer Christiania. Det vi har gjort nu, det er, at vi har købt kattens sække. Der står 15.000 kvadratmeter på den. Der er ingen, der har overvejet, hvor de kan være, og hvordan de kan placeres. Om der overhovedet er plads til dem. Hvad med parkeringspladserne? Der er så mange ubesvarede spørgsmål. Og det synes jeg har været en rigtig mærkelig ting at forhandle på den måde. Det vi så har fået, det er, at vi har fået lov til at købe volden. Det sparer vi nogle penge på. Vi har fået nogle forlængede frister med hensyn til renovation af nogle bygninger, så vi kan få noget refusion på de renovationer. Og vi har fået endnu et lån oven i hatten på 67 millioner kroner. Oven i de 150 millioner, vi har lånt. Det er jeg ikke så glad for. Men hvad er det værste, du forestiller dig, der kommer ud af den her aftale, når den bliver... Jamen, jeg synes, det er voldsomt at spænde Christiania for 15.000 kvadratmeter. Det, jeg har brugt udstillingen hertil, det er, at jeg har fundet plancher frem fra 2004 til 2008. I 2004, der var jo en del af tillægget til Christianialoven, at der skulle bygges 30.000 kvadratmeter herude. Og der var tre arkitektfirmaer, der gik i gang med den opgave. Den, jeg har med på udstillingen, det er Vandkunsten, som, da de hørte, at Christiania ikke var helt med på den idé, gik ud og arbejdede for Christiania i stedet for. Og faktisk lavede et ret spændende oplæg til, hvordan man kunne placere 30.000 spredt ud i mindre bebyggelser og tilpasset Christiania. Jeg er bange for, at rigtig mange af vores drømme om, at det bliver sjovt byggeri, og der kommer alt muligt finurligt på, at de drukner eller de dør i forhold til omkostningsloftet. Jeg er bange for, at vores grønne områder i hele downtown, at de bliver overbygget med byggerier, som ikke svinger med vores selvbyggerkultur eller den der meget finurlige militære byggekultur, som vi har i forvejen. At det kommer til at være arkitektoniske fremmedlegemer, som altså ikke bliver særlig kønne at se på. Og hvor vi også får nogle problemer med at integrere de mennesker, som flytter ind der. Fordi almenloven, den er noget helt andet end den form for almen. Vi har jo faktisk almene boliger, kan man sige. Vi har billige boliger. Vi havde håbet i de her forhandlinger, at man kunne tilpasse det til det byggeri, der kommer ind.
Men altså udspillet er, at det der kommer ligegyldigt, om vi selv stifter et almindeligt selskab, eller vi samarbejder med et eksisterende almindeligt selskab, så bliver det to forskellige folkeslag. Så er der ikke, der har givet dig noget, du ved det? Du ved ikke, hvor den kommer fra. Rev Lyne, du er jo også spormand. Ja, blandt andet blandt mange ting. Jeg arbejder som nar i Danmark, så spå det er også bare nummer rådene. Men du gør det jo særligt på Christiania, eller det har du gjort gennem mange år? Det her, jeg har mere fast bod, men altså, ja, jeg gør det rundt i hele landet. Ja, har du kunne spå om, eller har nogen billeder på, hvad den her aftale Christiania har indgået om en masse nye boliger, hvad den kommer til at betyde? Det forventer jeg først ud af, når vi begynder at bygge boligerne. Altså det, jeg ved i hvert fald, at der, man er kommet nogle planer om at lave noget nyt byggeri på Christiania, uden overhovedet at tage Christianias byggekontor med ind over. Så allerede der har man kørt Christiania ud på sidesporet. Det er jo ikke godt at vide. Christiania har altid været spejlbillede af samfundet udenfor. Samfundet udenfor, det er så kaos for tiden. Så derfor er det også kaos på Christiania. Det er sådan er verden i øjeblikket. Men bare roligt. Det hele bliver bedre. Ja, det var udstillingen Katten ud af sækken om de seneste 15 års visioner for byggeriet på Christianshavn eller på Christiania. Det er jo ikke første gang, nogen har forsøgt at lave de her ting. Altså under få, så var det jo ingen, der skulle opføres 30.000 eller 35.000 kvadratmeter almene boliger, men det blev jo aldrig til noget. Udstillingen kører til 2. oktober på Galopperiet, så hvis du er interesseret i at se nogle af de forslag, der tidligere har været om, hvad man kunne gøre, så er det på Galopperiet på Christiania. Til sidst vil jeg lige slutte af med lidt ting og sager, du kan lave. Og jeg har fundet én ting, som du kan lave faktisk kun. Fordi jeg også synes, at du selv skal tage dig sammen og finde ud af, hvad du kan lave i din by. Men jeg har brugt den kalender, som hedder Duk Op. Og det er en glimrende kalender til at finde ud af, hvad der foregår i København. Hvad foregår der i Folkets Hus? Hvad foregår der i Ungdomshuset? Hvad foregår der i Dyreretsforbundet? Hvad foregår der på Kaffelvej 44? Men og hvad foregår der i forhold til klimademonstrationerne også, som er i gang nu? Og det, jeg har fundet på, du kan lave, det er, at du på torsdag i morgen kl. 9, der kan du møde op foran Københavns Byret, hvor der er klimademo. Og det skyldes, at der er to klimaaktivister, der er skal i retten, og de står til at kan få nogle meget, meget høje fængselsstraffe. Og lige nu er der virkelig den her debat om, hvor langt kan vi gå med, hvor langt skal klimaaktivismen gå, og hvor meget skal de presses. Og lige nu så føler mange af de her folk fra blandt andet Extinction Rebellion, at de simpelthen bliver presset, altså med presset til at tie stille. Så hvis du er utilfreds med, at det er sådan her, så kan du møde op kl. 9 foran Københavns Byret og ønske held og lykke til den ene af de aktivister, der skal ind. Derefter vil der være lidt forskellige møder foran Københavns Byret og nogle taler selvfølgelig. Og til sidst der kl. 13.15 kommer den anden aktivist og skal i retten, og der kan du også ønske held og lykke til vedkommende. Og derefter vil der være taler, og til sidst vil der være en demonstration, der afsluttes i Folkets Hus, hvor der selvfølgelig er åben i caféen. Det var i morgen kl. 9 foran Københavns Byret, hvor du kan møde op og støtte de klimaaktivister, som nu er i retten for mindre civil ulydighed. Det var, hvad vi havde til jer i aften, men igen, gå ind på dukop.dk, se hvad der foregår. Der er bogcafé, Barrikaden ude i Ungdomshuset, en fin bogcafé derude. Og der kan du se en tidsplan over, hvad der foregår, hvor du også kan komme til dit folkekøkken, og hvor du kan høre mere om klimaaktivisme og hvordan du skal forholde dig. Dukop.dk, og ellers skal du bruge Arbejderens kalender. De har en glimrende kalender til at se, hvor der er demonstrationer og andre forskellige vigtige arrangementer i København. Det var, hvad vi havde til jer i aften i Zero News. Selvom det hele sortner lidt derude nu, så husk at passe på jer selv. Og noget af det, der kan komme ud af den her krise, det er, at vi kan få gang i den solidaritet, som jo er en kæmpe mangelvare i det her samfund og i den her verden, og det bliver værre og værre og værre. Måske den her krise kan hjælpe os med det. Ikke? Så selvom du måske ikke har så meget brød, så kan det måske faktisk bedre betale sig at dele det med din nabo nu, end det har kunnet før. Tænk over det, og pas på jer selv derude.